God aften og rigtig hjertelig velkommen til Greve Gymnasiums musical 2018. Rigtig hjertelig velkommen til hytten. Vi håber, I får en rigtig god aften. God fornøjelse. Denne infernale larm. Det der er Danmarks fineste retshus, skal jeg så sige. Ikke en eller anden gale anstalt. Nok befinder vi os i de glade 80'ere, men der skal ikke være fest og farver. Ikke i min retssal. Kan I så komme ud? Ud, siger jeg. Hvor herre bevares. Og hvad med jer der bagved, det såkaldte orkester? I sgu skamme jer. Jeres afskyeligt poppet disco-bras kan I godt pakke sammen. Vi skal have noget meget mere passende, noget melankolisk, noget dystert. Kan I det? Jo tak. Det var straks bedre. Her drejer det sig trods alt om drama, tragedie og menneskelig ondskab. I en grad selv jeg har svært ved at begribe. Vågner en af dem, vågner en drøm.
Datoen i dag er mandag den 18. maj 1987. De anklagede er hr. Elliot Madsen og hr. Konrad Johannes Edegaard. Forsvarer Svendsen, de har ordet. Ja, okay, så jeg er forsvarsadvokaten for Konrad. Amatør. Okay, vi mener ikke, at der har været nok beviser til at dømme disse drenge skyldige, disse forfærdelige forbrydelser. Altså, Konrad og Elliot, de har begge to været igennem en masse, og vi håber alle sammen bare på en hurtig retssag for dem. Så nej, mine klienter finder sig ikke skyldige. Godt, godt. I ved svendigst sætte dem. Anklager Christiansen, hvis de har noget at sige. Det har jeg. Kære jury, pårørende. Jeg mener, at de anklagede er skyldige i disse grusomme handlinger, som de begge har planlagt og efterhånden udført. Bevismaterialet mod de anklagede er overvældende. En hver med nogen form for retfærdighedssans er klart kun se, at de er skyldige. Og jeg er her i dag for at sikre, at de får den straf, som de fortjener. Udmærket. Hvis der ikke er nogen andre, der har noget at tilføje, så vil vi begynde med at høre hr. Madsens version af hændelserne. Hvis de vil være så venlige at komme op til talerstolen. Hr. Madsen, erkender de dem skyldige? Nej. Godt. Christiansen, de kan starte med deres spørgsmål. Lad os høre, hvordan det hele startede. Helt da jeg ankom til hytten. Det var for 4 måneder siden. Vi aftalte at tage en uge i Konrads skihytte, da jeg allerede fået fri fra arbejde. Så virkelig frem til det. Sammen gjorde min allerbedste ven, Konrad. Min kæreste, Asta. Hendes allerbedste veninde, Regina. Jeg ankom til hytten sent om eftermiddagen. Hvad så? Er I klar på hyttetur? Ah, det skal nok blive mega fedt. Hey Elliot, vent lige på mig. Okay, så kan du bare gå her med dig, Konrad. Ej, hvor er jeg heldig. Hey Asta, glæder du ikke til, at vi skal tilbringe hele uge sammen? Jeg har i hvert fald set frem til... Ej, prøv lige at se de der svampe. Ej, Asta. Her har vi kantereller og Karl Johan. Og den der, den hedder grøn fluesvamp. Den er rigtig giftig, men... Den er da meget pæn, ikke? Ja, de er sindssygt smukke. Kan vi komme videre? Altså, Regina, prøv lige at se. Hvad så, Casanova? Det ser ud til at gå meget godt med jer to turtelduer. Det er fantastisk. Jeg kan slet ikke fatte, at vi allerede var sammen i 5 måneder og 6 dage. Det skulle godt gå. Nu glemmer du ikke dine venner, vel? Det kan jo ske, at man... Altså, kan vi så komme videre? Nu gider jeg simpelthen ikke vente mere. Hvor er den hytte der? Wow. Jeg ved godt, du sagde, du havde en lille hytte. Den er jo vildt lækker. Ja, jeg er i hvert fald koldt. Der burde man ikke med pejsen. Ej, mener I seriøst det her? Her er pissekoldt. Det her tæppe, det krasser vildt meget. Regina, drengene er i gang med at tænde pejsen, og hvis det er, så kan jeg godt hjælpe med at finde et tæppe, der ikke krasser. Og hvad synes du om Konrad? Konrad? Altså, ved det ikke helt. Han er meget nuttet. Han sender mig i hvert fald helt klart nogle signaler. Det er sådan lidt forvirrende, fordi vi har først lige mødt hinanden. Men altså bare mellem os to, så tror jeg, han er helt vild med mig. Okay, nu hvor vi er alene, ikke, så forklar mig lige, hvorfor fanden hende der Regina skulle med. Da Astrid hørte, at vi skulle afsted på skitur, så hun ville gerne med. Og eftersom hende og Regina er bedste veninder, så er det også oplagt, at hun skulle med. Jeg ved godt, hun kan være lidt af en mundfuld, men jeg bare, man skal vende sig til. Ja, okay, men i dag skal vi så lave noget sammen, bare os to. Selvfølgelig skal vi da det, mand. Så er der gang i pejsen. Ja, jeg vil lige kort sige på ord. Jeg har glædet mig sindssygt meget til den her tur, og jeg er
sikker på, at det nok skal blive mega fedt. Vi er unge, og livet skal leves. Skål! Skål! Hej. Mig og Konrad passer bare perfekt sammen. Mener, han er super sød, og jeg er bare fantastisk. Han er sikkert allerede smask forelsket i mig, og han tør bare ikke sige det. Det er så typisk, drenge. Ej, det er nok mig, der skal tage det første skridt. Lad os bare hoppe ud i det, mener, hvad er det værste, der kan ske. Fortæl os, hvad der er sket. Det var bare, fordi jeg var ude i skoven, og så hørte jeg bare pludselig nogle lyde. Og hvad skete der så? De kom løbende direkte hen mod mig. Hvem er de, og hvordan så de ud? Og det var sgu da ikke. Det var vildt mærkt, at de havde masker på. Det var skræmmende. Ja, og den ene, han havde en pistol, og den parrede den direkte imod mig. Jeg tror, jeg skal dø. Hvad hvis de kommer herhen? Ja, det kommer. Hvis de kommer herhen. Så er der brand. Hvad sker der, venner? Det var bare Regina, der var helt op at køre over ingenting. Hallo, du en hverdagsoplevelse for ingenting? Jeg var træt nu. Jeg var i seng. Jeg skal have noget skønhedssøvn. Altså ikke, at jeg har brug for det. Kom, Asta. Går vi? Okay, jeg tror, jeg går i seng, gutter. Jamen, okay. Jeg kommer lige om lidt, skal. Blomst, du sovede godt. Og hvad med Regina? Sover hun stadig? Jeg sad dejligt, og ja, kender Regina. Vi er heldigvis, hun stopper før 11-tiden. Åh ja, beauty sleep. Jamen, skal vi ikke lave noget fedt i dag? Altså, går ikke, vi bliver siddende i den her hytte hele turen? Jo mand, ej, jeg så, du havde ski stående i skabet. Skal du da pløje nogle løjver, ikke? Ja da, to gutter mod fjellenes bakker. Det bliver bare høj karse hele vejen, mand. Åh, mand, to gutter. Selvfølgelig Asta, ikke? Vil du ikke med, skat? Jeg er ikke så god til at stå på ski, så jeg tror, at jeg bliver hjemme og laver noget svampesuppe i stedet for. Ej, skal jeg ud og stå på ski? Ej, det er så sjovt, og jeg er faktisk vildt god til det. Ja, vi snakkede om at tage ud og stå på ski, men Astrid kan jeg ikke. Også bare jeg bliver hjemme.
Ringen så skrottet? Nej, vel lidt. Elliot, du bliver bare hjemme med Asta. Og så kan vi to bare tage afsted, Conrad. Ej, vil ikke være hyggeligt? Jo da, ja, mega hyggeligt. Jeg var ensom, da jeg mødte dig i september. Det var pissekoldt, og jeg varmede dig uden at kende dit navn. Tiden fløj, og du fik fanget mig i dit spind. Vi blev en og sammen fandt vi vej. Den rette for mig. Vi har mere end bare kærlighed. Stå på mig, vi varer ved. For du er min eneste ene, min gætter bønnefuld. Hver gang du og ikke ser, hvor smuk du er. Du er min. Uanset hvad der sker, så vil jeg være din skat. Drømmer om, at vi to bliver ved her i nat. Og mit hjerte banker stadigvæk bare ved tanken om dig. For vores ild, den er uslukkelig. Lyser op. Uden dig var jeg ulykkelig. Jeg elsker dig. Vi har mere end bare kærlighed. På mig vi varer ved. For du er min eneste ene, min et og alt. Bønnefuld. Hver gang du smiler og ikke ser, hvor smuk du er. Din. Uanset hvad der sker, så vil du Wow! Jeg ved godt, at den sorte løbe, den bør være den sværeste. Var den ikke ret nem, Conrad? Jo, mega nem. Jeg tror, vi vil være der. Jeg mener, jeg har set det der træ før. Ej, hvor er du god. Tænker, du kender området så godt. Og bare sådan et naturmenneske. Det kan man godt sige, ja. Skoven er så stor. Jeg føler mig så lille. Det gør slet ikke noget, når jeg er sammen med dig. Ej, de her ski begynder at blive tunge. Var det koldt? Tak, du så... Er det ikke hytten? Jeg tror, vi er lige ved at være der. Jeg prøver til at lege, prøver at lege. Jeg strøm, den gønne lave. Vitus! Hold kæft! Kan du se dem derovre? Vi følger efter dem. De har sikkert en hytte lige i nærheden. Hvad skal vi bruge deres hytte til? Hvor har du tænkt dig, at vi skal sove i nat?
Vil du dø af kulde ud i den her skov? Ej, det lyder sgu ikke så rart. Nej. Jeg skulle da bare tage deres hytte. Virkelig? Ja. Sikke en god plan. Hvad så med at følge efter dem? Okay. Og, jeg tænker, vi skal lege noget SP eller K. Men først vil jeg lige høre, var jeres skitur egentlig god? Ja, det var så hyggeligt, var det ikke, Carl? Jo, mega hyggeligt. Nå, SP eller K, Elliot? Yes. Hvad er din yndlings Ninja Turtle? Den der svær, ikke? Fordi ham der Leonardo, han har de der svær, ikke? Jeg var ikke den eneste, der hørte det bankover. Nej. Vi er ude i svensk ingenmandsland, og der burde ikke være andre end os, så jeg ved, hvem det kunne være. Det er der vel kun én måde at finde ud af på. Forresten, det er Donatello. Hej, jeg hedder Vita, og det her er min tvillingebror Vitus. Vores bil, den er brudt sammen længere ned ad vejen, og vi så, der var lys i jeres hytte, så vi tænkte, at vi måske kunne sove her hos jer. Ah. Vi skal overhovedet ikke have noget med sådan nogle vagabunder at gøre. Jeg ved ikke, hvor de har været. Kan vi virkelig tillade dem at blive ude i kulden? Jeres bil er brudt sammen. Så vi har jo en plads. Plads eller ej, de er fremmede. Kender dem ikke, de kunne være morder. Nu skal vi ikke springe til konklusioner. Hvordan ved vi, de tager stole på? Altså, kan du huske Johnny fra Strandvejen? Han samler altid blaffer op i sin bil. Den her mænd. Godt øje. Holde bil. God mor. Hey. Din hytte. Dit valg. Johnny fra Strandvejen. Virkelig. Johnny, han var også en idiot. Og kender mig. Jeg er en sand menneske, kender. Synes, at vi fire, og han var kun én. Er det værste, der kan ske? Altså, hvis det er, så kan vi sagtens betale for lejligheden. Ja, ja. Altså, vi har masser af penge med. Hvis de har penge, er det jo ikke noget problem. Altså, penge skal man ikke sige nej til. Jamen, så lad gå. Okay. Så kom derhen. Tusind tak. Se. Værsgo. Jeg tænker bare, I får mit værelse. Det er ned for enden af gangen, og så til venstre, og så sover jeg bare på sofaen. Ned og til venstre? Og venstre. Venstre? Venstre. Okay. Prøv at se her. Jo mindst 5.000 kroner. 5.000 kroner, vi er jo rige. Det er opgivet, hvor de har fået de penge fra. Det kan da være lige meget, så længe de betaler. Altså, 5.000 kroner for at sove på en sofa, så er det ikke så stemt, den der. Du behøver jo ikke at sove helt alene her på sofaen. Der er masser af plads i min seng, hvis du... Ja, nej, sengen den har polyester. Jeg har polyesterallergi, det er rigtig slemt. Har du polyesterallergi? Hvad med din egen seng? Er den ikke også polyester? Jo, nej. Det... Har du aldrig hørt om Connors polyesterallergi? Den er virkelig slem. En gang da vi var små, så sov han hos mig, og... Han har glemt alt om det. Jeg vil sige, at hans ryg, den var helt sådan... Nej, jeg har ikke brug for ham mere. Nå, så er det sødt for dig, Conor. Så må du bare sove godt. Godnat. Tak, makker. Jeg siger det jo, Vitus. Det hele går lige efter planen. Det går skide godt, mand. I dag er vi på besøg i den her hytte. Men i morgen er den vores. Ja. Vi har bare lige et par beboere, som skal skaffe sig vejen først. Bada! Bada!
sjov historie. Nej, det er det fandme ikke. Kom dog nu til sagen. Vi er ikke i denne retssal for at høre på ligegyldige detaljer. Hver eneste detalje, både ungdomsdrama og politik, er relevant for sagen. Hvordan kan ungdomsdrama og polyastrologi og uækkingsår være på nogen måde relevant for sagen? Tag det nu roligt, Christiansen. Det er min retssag, og vi gør, hvad jeg siger. Det er nu drengen fortælle for pokker. Elliot, måske skulle du se at komme videre med historien, ikke? Men du tager bare den tid, du har brug for. Men husk, at hun djævlen derovre bliver hurtigt utålmodig. Hvad? Undskyld, Christiansen bliver hurtigt. Videre. Hey. Jeg skal prøve at komme videre. Som sagt, så lå vi tvillingerne blive i hytten. Jeg havde betalt. Og morgenen efter, og her hvor det helt begyndte at gå galt. Stor dag foran os. Jeg har nemlig tænkt mig at tage ud og samle svampe til svampesuppe i aften. Ej, hvor lækkert, men jeg kan have lidt kaffe med på vejen. Jeg kan bare have det op i en termokande. Jo, tak. Det ville være dejligt. Mælk og sukker? Kender mig jo. Ej, det ser ud til, at det skal til at trække op. Jeg må hellere komme afsted. Hold mig ret i. Pas på dig selv, ikke? Vi ses senere. Morgen, Marker. Sukkeren? Ja, altså i betragtning, jeg sov på sofaen, så jeg ikke klage. Altså, bare sig til, jeg er sikker på, at vi godt kan finde en måde at komme udenom din polyastrologi på. Jeg tager på det, mand. Nå, har I sovet godt over, hva'? Du ved, at vi har snakket om lige før, så sårdagen væk. Hold op, han var sådan op med et skæld ben i læsen. Men, Vitus, det giver jo ikke nogen... Kan du ikke bare gå ud og hugge ned branden? Oh. Nå, men Konrad, det var din hytte, ikke? Jo, eller det er godt nok mine bedsteforældres, men... Den er gået i arv gennem generationer, og jeg glæder mig bare til, at den dag slår i mit navn. Jamen, det lyder da hyggeligt. Det er en hyggelig morsom joke. Nå. Ja, men selvom det her det er sindssygt morsomt, så tror jeg lige, at jeg slipper mig et lov. Der er altså et eller andet ved hende, der viser, der ikke stemmer. Slap nu af. Krav betalt. Altså, jeg synes, de virker flinke. Vita, hun er i hvert fald klart den sjoveste pige i hytten. Det tager så lang tid at samle svampe. Hun må gerne snart komme tilbage. Tror du, den er virkelig taget til, og jeg er virkelig blevet bekymret? Jamen,
kan gå og lede efter hende. Hvis vi deler os op, så går det hurtigere. Ja. Hvis I to tager skoven, så tager jeg åen. Tænk på noget. Pingviner knæ. Hvad fabler du om? Nej, men altså, prøv at tænke over den gang, ikke? Aha. Du ved jo. Går ligesom sådan her, ikke? Ja. Altså, bliver du nødt til at holde tænderne lige i munden, hvis det ikke skal falde op? Har du ikke set det? Altså, du ved, de går ligesom sådan her, ikke? Altså, hvad skulle de så bruge deres knæ til? Altså, hvor skulle de, hvordan skulle de sidde ned og... jeg forstår det bare slet ikke. En ting er jeg i hvert fald sikker på. Mor må have tabt dig på hovedet, da vi var små. En mand efter en ambulance. Er så bevidstløs. Der er ikke nogen forbindelse, måske det vejret, eller den her afklippede ledning. Altså, kunne vi ikke bare hente hjælp et andet sted fra? Der er ikke nogen Emiles omkreds, og vi kommer ikke langt i stormen. Vi må kunne gøre et eller andet. Altså, der er brug for os, venner. Hvor bliver Elliot af? Der er ikke noget. Der er ikke nogen puls. Kunne jeg ikke finde det? Hvad er der sket? Er du okay? Nej! Asta! Bye.
kan se, at den fortælling af historien har en meget stor følelsesmæssig byrde på herre Madsen. Derfor, ifølge paragraf 64 af følelsesloven, skal vi have en kort tænkepause, så kan jury og dommeren lige have noget tid til at overveje de givne informationer fra herr Madsen. Hvad mener du? Herr dommer, vi er først nu endelig ved at komme ind til sagens kerne. Vi kan da bare ikke afbryde det nu. Christiansen, jeg har sagt det før, og jeg siger det meget gerne igen. Dette er min retssal, og vi gør, hvad jeg siger. Nu holder vi pause. Den er ikke længere. Jeg vil også godt bruge lidt tid til at rette min mascara og tale med min klient. Ja, ja, selvfølgelig. De kan få 20 minutter. 20? Okay, fedt. Ej. 20 minutter til at ramme mascara? 20 minutter! Meget grundig. Christiansen. Ja, det tror jeg. Jeg erklærer pausen for begyndt. Hey, Mikkel, jeg tror sgu, der er pause. Jeg får en klapsalve. Nu er der pause, så slår vi mig. Der er en hurtig en, ja, du kan ryge, men kun i lunden. Men du kan også gå en tur, det er så ondt. Vi er proste, drenge, vi vil have en pause. Så blev det pause, og nu er det sidste tid. I var kun 20 minutter, så slå bimmel. Jeg skulle have fået øl og tuber og mere øl. Nu vil I gerne skride. Ja, I skulle bare vide, at vi vil også have en bid. Okay, gutter, kom lige. Jeg skal søge sis. Er nogen, der har en flaske? Åh, det er lidt nøgen det her. Mikkel, kan jeg ikke få et beat? Okay, det går slet ikke det her. Jeg skal bruge noget jazz. Åh. Puh. Så er der pause, mine damer her. Oh, no, I'm not his dog.
godt, Elliot. Altså, du fortalte historien og ovenikøbet, som det skete, og det er jo faktisk det vigtigste i sådan en her sag. Så jeg synes faktisk personligt, at retssalen den går udmærket. Hvad for noget? Det kan du da ikke mene. Det går forfærdeligt. Du er vel nødt til at gøre noget, sådan at drengene ikke kommer ind i nogle dårlige lys. Hvad hvis min lille sukkermus kom i fængsel? Jeg kan godt forstå, at du er bekymret, men jeg gør jo mit bedste. Ja, ja. Men dit bedste er godt nok. Hvis hende anklageren vender sagen, det er jo din skyld, hvis det er den sidste ende bliver dømt skyldig. Men hvis vi rent faktisk taber sagen og bliver skyldig dømt, ryger vi jo spjældet. Rolig nu. Jeg skal nok få sidde det her råd. Vi kommer igennem det her sammen. Ej, fantastisk, vi har alle sammen. Så kan vi jo straks begynde. Ja, i sidst slap hørte vi herre Massens version af episoden. Vi vil nu fortsætte fra herre Hedegaards synsvinkel, hvis de kunne komme op til talerstolen. Og lidt hurtigere end det der, tak. Ja. Vi var alle sammen mega oprørt over Astas død, og bare gerne hjem hurtigst muligt. Men som Elliot fortalte, var det ikke muligt på grund af stormen. Var det bare uretfærdigt? Du virker virkelig også som en sød. Altså, du kendte jeg jo hende, ikke? Ej, Vitus, ti stille. Du hjælper ikke. Ej, Vitus har ret. Fantastisk. Jeg fatter det ikke. Bare et par timer, der sad jeg og snakkede med hende, og nu hun... Du skal bare vide, jeg er her for dig. Hun siger bare. Vi er bare nødt til at vente på, at den her forbandede storm har lagt sig, så vi kan komme hjem igen. Ja. Du har ret. Det er egentlig mærkeligt, at hun bare sådan er faldet om, ikke? Hun fik et hjertestop. Eller hun spiste en giftig svamp. Og bjørne i mosen. Vitus, hold kæft. Nej, men han har jo ret. Det er ikke nogen mening, men... Altså, Astrid vil aldrig spise en giftig svamp ved et uheld. Hvad hvis nu nogen står bag det? Stop det nu, Regina. Prøv lige at tænke over det. Læg mig se, kunne I jo godt stå bag det. Alt var fint, før I kom. Hvad siger du? Skylder du os på mor? Ja, helt ærligt. Lad overveje det. Under 24 timer efter jeres ankomst er Astrid død. Du er åbenlyst. Jeg har fået nok af de her tomme beskyldninger. Vitus... Bare lad hende ligge her. Jeg tror, det er bedst, hvis vi rykker hende ind på det værelse. Mere irriterende. Og så tror de satme, at vi dræbte hende dullen. Bare fordi vi ikke er en af dem. Ej, men altså, jeg vil også blive ret sur, hvis min bedste ven lige var død. Du fatter da heller ingenting. De beskylder os for at være mordere. Os? Er de komplet hjernedøde? Er du sikker på det? Nej, det kan jeg jo ikke være sikker på. Det var da det pokker ikke mening, at der skulle være nogen i den her hytte. Hvem er da også retarderet nok til at tage ud i de svenske fjelle midt i en snestorm? Hvem er os? Vi tæller ikke. Vi skulle flygte fra stridserne. At lige skulle være et
desværre lidt uheldigt, men vi havde ikke noget valg. Det er dig og mig mod verden, Vitus. Med min hjerne og dit... Jo, dit... Og på mod. Ja, og gå på mod. Det er lige mig. Ja, sådan skal det være. Min hjerne og dit på mod, så viser vi dem alle sammen. Af os kan man ikke løbe om hjørnet med. Ja, og skal man ikke skubbe rundt med. Vi er solide. Det er som en sten. Det er rigtigt. De tror, de er bedre end os. Men er de det? Nej. Er de det? Nej, sgu da. Jeg kan ikke høre dig. Er de bedre end os? Ej, det fucking ej! Godt nej. Kan du pakke den pistol væk? De har nok grunden til at mistænke os, uden du går og vifter rundt med dem. Det er sgu okay, bror mand. Men du vil ikke tilbage i spjældet, vel? Nej. Især ikke nu, hvor vi har gysserne. Ja, en hel halv million. Eller en halv helt million. Lige meget hvad, så ville far i hvert fald være stolt af os. Vi lister os afsted på tur, når vi går ud og røver. Vi røver bare en halv million, eller hvad vi nu behøver. Nu ligger mørket over land, i hytten sover alle mænd. Vi nakker dem alle, så sneen bliver rød, både Vitus og Vitus. Det er mig! Godt, I kom. Åh, den er helt kæmpe svillingerne. Hvad sker der? De er kriminelle på flugt fra politiet. Sjold en halv million. Åh, jeg sagde det. De har været mærkelige lige fra starten af. Jamen, det var sikkert dem, du så i skoven den første dag. Nå, ja. Men, hvad fanden laver de her? Vi havde så mange penge, så ville jeg skulle da tage til Bahamas eller sådan noget. Ja. Det må virkelig være på røven, hvis de tager til Sverige. Men hvis I tænker over det, så var Vitus også den eneste, der ikke var i hytten, da Asta var ude og samle svampe. Åh, det er 100% Vita, der står bag hendes død. Asta fandt sikkert ud af, hvad de havde gjort, og så fik Vita det brød til Vitus, der gør det beskidte arbejde for hende. Ja, selvfølgelig! Hvem der slår Asta ihjel? Hvem skulle det ellers være? Jeg ved jo, det ikke er en hos. Hvorfor lukker vi Moss ind? Du gjorde, som jeg sagde. Det kan vi godt blive enige om, men... Hvad fanden skal vi gøre? Altså, vi kan ikke ringe efter politiet, og de har sikkert våben. Jeg er ligeglad. Vi skal bare ud. Lige meget, hvad der skal til. Sidder I virkelig stadig her og leger detektiver? Altså, hvad er det nu? Vi er ikke morder. Ja, helt ærligt. Bare fordi vi rådede en bank, så betyder det ligesom ikke, vi har... Jo, det Vitus prøvede at sige var, at vi... ikke har slået jeres veninde ihjel. Åh, lad nu være med at prøve at skjule det, Vita. Vi ved, at I er kriminelle på flugt for politiet. Jeg hørte Elliot selv. Det fandt Asta ud af, og så dræbte du hende, gjorde du ikke? Ikke en skid. Jeg har været her i hytten hele dagen. Jeres veninde blev sikkert ikke engang slået ihjel. Jeg er sikker på, at hun faldt ud i sneen og frøs døde. Ja, men Vitus, han var her ikke hele dagen, vel? Han var for dum til at tænke selv. Han vil gøre alt, hvad du beder ham om. Eller også mor, gør det ikke? Er ret, eller har jeg ret? Nej, du har ej. Det kan sgu godt være, at jeg ikke er den skarpeste ske i skabet, men jeg kan godt tænke selv. Ikke også? Bror mand, jeg ved godt, du prøver at hjælpe, men det gør du virkelig, virkelig ikke. Åh, vi skulle aldrig have stolet på jer. Vi får betalt. Connor, hold mig. Jeg står fucking ind! Ida! Du er fucking sindssyg, man! Jeg har ikke gjort noget! Jeg er bare vidt...
Nej, jeg sværger, vi ikke har gjort det. Jeg ved godt, jeg gik hårdt kraftigt før, men vi har sådan nogen ihjel. Men løber! Du kan selv se, hun er død! Man hugger ikke sig selv i brystet med en økse! Rolig nu, Vitus. Bare stop af. Vi skal nok finde ud af, hvad der er sket. Hold da væk! Jeg sværger! Det er faktisk, når du prøver på noget for knopskud af! Mener I seriøst det her? Jeg tog med på den her hyttetur og havde det sjovt med mine venner. Og alt er bare gået galt. Hvad? Skal vi gå i 20 km for at komme op til den her hytte? Og når vi endelig kommer op, er pissekoldt, og alle tæpperne kommer. Så hold da væk! Eller skyder! Så kommer der en kæmpe storm, så ingen af os kan komme væk. Så kommer I to og dræber min bedste veninde. Nu står du og peger på mig med en pistol, fordi din søster fik så på fortjent. Hold da væk! I hævder er, at denne Vitus kom til at skyde sig selv i hovedet. Ja. Og det kan det umuligt være sandt. Er der ingen, der er dum nok til at skyde sig selv ved et uheld? Tro mig, det var han. Nej, okay. Prøv at høre. Jeg skal lige have din forklaring på plads. Efter Astrids død finder I ud af, at tvillingerne er kriminelle. Du skylder I dem for mord, og der opstår kaos i hytten. Og ligesom det når sit højdepunkt, går strømmen tilfældigvis. Og når den kommer tilbage igen, så finder I Vitus myrdet. Ja. Ja, og desuden så blev alle svingaftryk undtagende. Vita og Astas fundet på mordvåbnet, så den skyldige kunne være Regina eller Vitus, hvis han kunne finde ud af det. Conrad og Elliots fingeraftryk er på mordvåbnet. Det er da klokkeklart, de er skyldige! Det er logisk nok, når man tænker på, at begge mine klienter har brugt øksen til at hugge brænde med, og derimod ingen forklaring på Reginas rossesmand er på mordvåbnet. Hun kunne da sagtens have holdt den på hvilket som helst tidspunkt! Åh, jo, jeg tror. Nu prøver I bare at skyde skylden over på andre. Jeg er træt af jeres søforklaringer. De
to skal dømmes. Man slipper ikke børn fra mor. I må kunne se det, I må forstå det. Jeg har krævet meget mere energi, end jeg havde regnet med. Tændelsen, drenge, frem til jeres side af sagen med overbevisende dedikation. I kæmper bravl, men ærligt talt, så spiser intet andet end tomme postulater. Svendsen, du er blændet af sympati og ignorerer ben overbeviser. Jeg beundrer jeres vilde stykke, det gør jeg. Men slaget er tabt. Alle beviser er imod jer. Så jeg bare lade stoppe her. Hvis der er en ting, jeg ved om morsager, så er det, at bare tingene ikke altid er, som det ser ud. Indse det nu! De to skal dø! De to skal dø! De to skal dø! De to skal dø! Sagen den tager! Sagen den tager! Og så sted! I må kunne se! I må kunne se! I må forstå det! I må forstå det! Jeg er ikke tale om et uheld! De to skal dø! De to skal dø! De to skal dø! De to skal dø! Tak, tak. Det er nok for dem, hun... Christiansen, vær venlig at sætte dem. Jeg kan godt synge en anden vers. Det må de ikke. Hvad snakker du om? Jeg har været på juraskolen, og det ved jeg, det kan man ikke. Sikke opbørsel, så. Men... Det skal koste dem. Åh, men her dommer. Sæt dem ned. Jeg tror, du skal lytte efter, Christiansen. Hvis de ikke sætter dem ned, får jeg en politibetjent til at sætte dem i lænker. En god idé. Tak. Er der nogen andre, der føler sig træt? Det gør jeg i hvert fald. Vi tager 5 minutter, og så kan vi lidt gøre, hvad vi vil, ikke? Jo. Jeg har noget salmesang igen, Max. Jeg synes, den var god. Måske var den det, måske var den det ikke. Det ved jeg da ikke. Mads, jeg ved godt, det ser rigtig dårligt ud, men jeg er den bedste advokat, du kunne have fået til den her sag. Altså, jeg ved jo ikke, hvad jeg taler om. Altså, jeg er nok den bedste. Svendsen! Oh, hej Christiansen. Du er færdig med at blabre om mig. Måske er jeg, måske er jeg ikke. Ja, det håber jeg da. 5 minutter! Hej, har jeg 4,5. Vi ses om lidt. Svendsen, altså. Jeg er ikke bange for dig. Svendsen, hvorfor sidder du så langt væk? Jeg bider altså ikke. Man ikke bider så sikker på. Lad os huske. Nå. Tak fordi du lykkede at mødes med mig. Ja, jeg havde jo godt valgt i den sag. Nå ja. Det handler sådan set om sagen. Jeg har været i branchen i lang nok tid til at vide, hvornår min sag er tabt. Ja, hvad hensyder du til med det? Åh, men det er så skat. Hensyder til sagen. Du må jo kunne se, at du taber uanset hvad. Alle viser imod jer. Ja, sagen er svær, men det er de fleste, og jeg tror altså ikke, den her er umulig. Jeg ved det faktisk. Det er din første sag, ikke sandt? Måske. Nu er det mit job, Svendsen, og man kan se det på dig. Hvorfor er du så nervøs, hun er vel i retten? Du stammer og fumler med noterne. Det er åbenlyst lys. Har du bedt mig om at blive bare for at røbe mit hår og gøre grin af mig? Nej. Det er ikke det modsatte. Jeg kan faktisk se. Kan jeg? Ja. Kan jeg også. Jeg har briller på. Svendsen. Jeg kan se, at du bærer universiteten af en meget kompetent advokat. Det er absolut ikke at tage en håbløs sag som denne, som din juridiske debut. I tror alle sammen, I ved alt, hva? Faktum er, at de her to drenge, de er uskyldige. Og jeg kalder ikke for dem for noget, de ikke har gjort. Så hvis du prøver at få mig til at opgive sagen, så kan du godt glemme alt om det.
tror rent faktisk på, at de er skyldige. Jeg er skyldig. Jeg tror på det. Jeg håber på det. Og jeg ved det faktisk. Gør du det? Ja. Jeg skal nok sørge for, at Juin bliver enig med mig, når vi skal have sagen. Lang tid har jeg været i branchen. 25 år. Oh, jeg er 25. Jeg hører lang tid sammen. Hvor du? Ja. Nå ja. Det er en god sang. Alle friske og veludhvilede. Ja, godt. Jo, vi vil så bare fortsætte med det samme, ikke? Herr Hedegaard, bare tæl videre. Som det så nu, er vi kun tre tilbage i hytten. Reginas opførsel blev mere og mere mistænkelig. Gør vi med dem? Hvem? Meline! Kun et spørgsmål om tid, før de går i fordærv, og jeg ved, hvor længe vi er fanget i den her lortehytte. Suden er nok også bedst at bevare beviserne, så jeg ikke tror, vi står bag. Ja, men det er så simpelthen for klamt at have to lige liggende her i stuen. Nok med Asta inde på det ene værelse, som vi må lige. Kan vi smide på i sneen? Ja, okay. Lad os det. Nej. Ej, de skal brændes. Er de fortjent? De skal overhældes med benzin. Hver en lille bitte celle i deres krop. Vi har så intet gjort. Der skal ikke være mere tilbage. Vitus og Vita. En bunke aske. Der kan spredes med verdens vinde. Der er intet bevis på, at de nogensinde har eksisteret. Vitus og Vita. Vi til hvem, synes jeg, hvem til. Jeg tror bare, vi nøjes med at smide ud i sneen, Rik. Fuck. Deres latter kender ikke min plan. Genial som ingen fatter, men mit sind det er ren. For om dagen er jeg yderligere, kun det gode finder sted. Men jeg hævner mig om aften, når solen går ned. Jeg samler på billeder, et fotografi af alle de mennesker, jeg ikke kan lide. Blålende glimter i månens skær. Folk føler sig sikre, det er ikke en tid mere. Jeg lever ud nu i natten, når
Ja. Var det dig, der... Nej. Hvad er det, du tror om mig? Jamen, det er bare... Jeg ville godt kunne forstå det, hvis det var dig. Slå Asta ihjel. Slå hende ikke ihjel, Konrad. Jeg vil ikke dræbe nogen. Det ved du godt. Nej, men det var altså en af os tre, der gjorde det. Men da Vita, hun besluttede sig for at begå selvmord med en økse. Tror du, Regina kunne finde på det? Jeg ved det ikke. Hun opførte sig mega mærkeligt, siden Asta døde. Så mere mærkeligt end normalt. Meget af det her, Konrad. I situationen er bare et stort rod. Jeg går i seng nu, så må vi tage den i morgen. Er du sikker på, at det er en god idé, at du sover alene? Jeg kan bare rykke med adressen, hvis det er. Sofaen derinde, hvis vi kan. Tak, Marker, men jeg har brug for at være alene. Er du sikker? Jeg er sikker. Hester! Som ramt af lynet, hver gang han kigger på mig. Jeg synes som synet, og det han vækker hos mig. Hej, Konrad. Regina, hej. Hej. Hvad laver du her? Jeg kunne ikke sove på grund af stormen, og så tænkte jeg, kan jeg ikke ligge her hos dig? Der er ikke så meget plads. Jo, det tror jeg faktisk, der er. Jeg fylder ikke så meget. Men Konrad, jeg ved altså godt, du er vild med mig. Du hører ikke at skjule det mere. Jeg har det på samme måde. Hvordan er hun dog endt her? Den syvende himmel er hvad hun tror det her er. Hvad har jeg talt om? Hvad har hun hørt den pige? Han er forvirret, så jeg tager gerne sige. Hvor skal vi stå i mand? At du kunne gå ind til dig selv. Hvor skal vi stå i mand? Du kan tage tilbud hermed. Hvis du vil lege til fald. Lad os få det på det rene. Jeg sover alene, så nu siger vi godnat. Det kan man tydeligt se op. Står lidt i vejen. Hvornår vil hun mund give op? Det var ikke planen. Hun skulle slet ikke have været med. Godt hun er gået. Kan jeg sove i fred? Nej, hun er her igen. Hvor skal vi stå i mand? Jeg ser dig kun som en ven. Lad os få det på det rene. Jeg sover alene. Gå tilbage i seng. Okay, nu giver jeg snart op. Jeg må stå her i mand. Gulvet er sikkert godt nok. Jeg tror, der er polyester i sofaen. Nej, hør nu lige, altså. Du skal lige have min plan først, jo. Tvillingerne, vi har efterladt bunker af penge. Med dem kunne vi rejse væk sammen, langt væk. Jamen, hvad så med Elliot? Ja, Elliot, det er trist. Men, altså, har flere penge til os uden et tredje hjul.
Vil du så bare tage pengene uden at fortælle Elliot om det? Nej, nej. Vi må skaffe os af med Elliot. Han bliver nødt til at dø, for at vi kan få hinanden i fred. Jamen, du er fuldstændig sindssyg. Du kan sgu da ikke slå Elliot ihjel. Men Conrad, skat, kan du ikke se, hvor smukt det vil være? Ligesom i en gyserfilm, hvor de to sidste overlevende lever lykkeligt med hinanden til deres dages ende. Okay. Hvordan har du tænkt dig at gøre det? Ja, det er nok vel gerne. I køleskabet står noget af den svampesuppe, som Asta lavede. Yes, blander en lille portion op. Nogle af de giftige svampe, Asta fandt på vej til hytten. Så kan vi jo servere den for Elliot, uden at han fatter mistanke. Whoopty, så er Elliot ud af billedet. Okay, lad os lige sove på det. Så du påstår altså, at Regina vil dræbe Elliot. Og alle ting, du kunne finde på at sige, siger du, at du vil sove på det? Ja. Jeg tror ikke, vi kan afvise noget fra Regina. Jeg var bange for, hvad hun ville gøre imod mig, hvis jeg sagde nej. Så jeg planlagde at redde Elliot, uden hun skulle fatte mistanke. Conrad, vil du ikke forklare til retten og alle sammen og juryen, præcis det var, der skete dagen efter? Jo. Den aften gik Regina så i gang med sin plan. Hun kom ind i stuen med Astas svampesuppe og gik op til tre. Hun hældte rigeligt op til alle og drømmer om at skære de giftige svampe op, som Asta havde fundet. Det er Elliots passion. Regina så var gået i køkkenet for at hente vand, der blev om på skålene. Er mad nu? Lækkert. Nej, hvor lækkert, hva'? Det er nok lige at have noget aften. Så, kør det her. Hvad? Suppe? Yndlings. Nyder du den? Hun har kun taget et par skefulde, før giften begyndte at virke. Tog hende ikke lang tid at dø, og nu var der kun Elliot og mig tilbage i hytten. Da stormen så endelig lagde sig, så til hjem. Uvældig lidt. Hold lidt. Det er for meget på en gang. Så du indrømmer faktisk, at du dræbte Regina? Ja. Det indrømmer jeg fuldt ud, men det var ikke mor. Jeg er sikker på, at der ikke er en eneste i den her retssal, der ville have handlet anderledes. Regina, hun var fuldstændig sindssyg, og hun troede med at dræbe min bedste ven. Hvad kunne jeg da så gjort? Konfronteret hende? Hun ville have massakreret mig. Præcis som hun gjorde med Vita, og forsøgte at gøre med Elliot. Åh nej. Åh, så let slipper du bare, ikke, Hedegaard? Tror du virkelig, vi er så dumme? Det er en meget, meget, meget fin historie med. Historie, du kommer med. Det vil jeg altså indrømme, men det ændrer bare ikke på, hvor meget bevismateriale der er imod jer. Ja. Du taler rigtig meget om dit bevismateriale, Christiansen, men indtil videre har det altså ikke været særligt dømmende. Åh, Gud. Men nu bare se, Svendsen. Få brillerne på, altså. Jeg gør mit bedste. Det er altså ikke så slemt, vel? Ja. Nå, hvor var jeg skulle sige? Åh, ja. Jeg vil nu kalde en retsmediciner ind, som er gennemsigtig træ lige grundigt. Okay. Jeg har ikke brugt tale færdigt, altså. Undskyld. Som har gennemsøgt de tre lige grundigt og kommet frem til nogle forklaringer. Jeg ikke stemmer overens med din klient, altså. Ja, velkommen til Dr. Ørsted.
De har selvfølgelig ordet. Tak, tak. Først og fremmest har vi Asta Friis Tofteholms død. Obduktionen af hendes liv viste, at hun havde indtaget giftstoffet cyanid kort før hendes død. Ja, det modsiger ikke min klienters forklaring om, at det var tvillingerne, der stod bag mordet. Asta, lad hende nu tale færdigt. Mig tale færdigt. Hvad angår Vita Wilhelmsen, døde hun af såret i brystet, forårsaget af en økse. Det interessante ved dette er, sårets dybt. Det viser, at en pige som Regina ikke ville kunne have begået mordet. Men man kan jo sagtens forestille sig, at Regina havde begået mordet. Altså, det var en situation, hvor der lige var helt op. Og under sådan nogle forhold kan selv det mest utænkelige være ganske muligt. Det er jo en minimal sandsynlighed for, Svendsen. Minimal betyder stadig, at den er der. Undskyld, lad mig lige. Dr. Ørsted. Jeg vil ikke bruge mere tid end absolut nødvendigt på den her sag. Kan I give os en kort gennemgang af resten af morerne? Jo. Asa døde af cyanidforgiftning. Vita døde af såret i brystet, forårsaget af en økse. Hvad angår Vitus, stemmer skuddets indgang og udgangsvinkel overens med selvmord. Og Regina døde af indtagelsen af giften fra en grøn fluser. Jo, tak. Og godt, de kunne komme. Så skal der dømmes. Har hundjævlen og forsvaren noget mere, de vil tilføje? Dommer. Hvad kalder mig sådan? Det er min ret, så jeg kan kalde den, hvad jeg vil. Kan han faktisk? Nå. Om jeg har altså stadig noget at sige, hvis jeg må. Det må de sagtens, hundjævlen. Conrad og Elliot er skyld i morerne på Asta Friis Tofteholm, Vita Wilhelmsen og Regina Wulf. Og de skal dømmes derefter. Med den her retssal. Okay, så Conrad og Elliot, de har ikke haft noget som helst at gøre med Asta eller tvillingerne stod, men Conrad har været tvunget til at dræbe Regina. Selvforsvar selvfølgelig, og det skete uden Elliot vidste noget som helst om det. Godt. Nu har vi et kort musisk mellemspil, mens juryen kommer til en konklusion. Yes. Ja, har juryen truffet en beslutning? Juryen er kommet frem til, at Elliot Madsen er uskyldig, og at Conrad Hedegaard er skyldig i overlagt manddrab på Regina Wulf, da et giftdrab ikke kan ses som selvforsvar. Tiltalte er dog uskyldige i mordene på Asta Friis Tofteholm og Vita og Vitus Wilhelmsen. Ja, jeg må sige, at jeg er fuldstændig enig med juryen. Der er mange gerningsmænd i denne sag, ikke kun en eller to. Desværre er de fleste af disse og kan ikke længere dømmes af en som mig. Tvillingerne forgiftede tydeligvis Asta Tofteholm, men den ene blev så brutalt myrdet af Regina Wulf, og den anden tog sit eget. Regina Wulf mødte så sin ene mand i Hedekår der. Men der er en, der ikke passer ind i dette puslespil. Elias Madsen, de er uskyldige i alle forbrydelser, de bliver øjeblikkeligt frikendt. Helt utroligt. Herre Jesus Kristus. Ja. Min søn er jo skyldig. Ja. Han er fri. Vidunderligt, ja. Tak. Jo. Hvad angår dem, herre Hedegaard? Den måde, de retfærdiggør deres handlinger på, er mildest talt forstyrrende. Men omstændighederne tager i betragtning ved at give dem minimumsdommen på 5 års ubetinget fængsel for mordet på Regina Wulf. Der er talt, retten er hævet. Tak for i dag. Åh Gud, det er sgu da godt nok let sluppet. Kun 5 år, virkelig. Du er simpelthen bare gavmild, kan jeg mærke. Jeg går lige den her dommer. 5 år for mor, hold da kæft, første sag. Det er godt gået, Svendsen. Men ja, man kan da godt sige, at det er vel bedre end en frikendelse.
Så du blødt op på skulden. Nej, jeg sov, jeg var ikke blind. Hun havde tid, men... Så skulle jeg godt lidt til over to sammen. Tro mig, jeg gjorde det rigtige. Gina, hun var så sindssyg af en morder. Tag den også i retten. Men... Så kunne jeg kunne forstå det. Så var det udmærket. Du må ikke tænke med, hvad du gjorde. Hvad du gjorde det. Vi bruger så meget små blik. Jeg kendte ham alle byrde mænd i koldt blod. Det eneste, jeg gjorde, det var at tænke klar i din farlige situation. Hvad gjorde du måske? Hvad? Jeg havde ikke andet end at sidde og ture over Astas død. Du har brug for en som mig til at gøre det nødvendige. Astas, hun var lige død for 2 dage siden. Hvordan fanden regner hun med, at jeg skulle reagere? Hvor kan du ikke for én gang skyld tænke på andre end Astas? Der er altså andre i dit liv, der holder af dig. Du har altid mig, det ved du jo. Vi har været sammen hele vores liv, og så kommer den kost og prøver at ødelægge vores venskab. Hvis du ikke havde prøvet at tage Astas højere end mig, så var intet af det her nogensinde sket. Hvad var ikke sket? Er det, du ikke fortæller mig? Lad det ligge. Det er fortiden nu, og om 5 år så er jeg ude, så er alt lige som det var før. Bare dig og mig. Hvad er fortid? Kom og fortæl mig det lige nu, ellers kommer du aldrig, aldrig til at se mig igen. Mener du ikke? Mener jeg. Jeg kan gå lige nu. Eller det er okay, jeg gjorde det. Jeg stod Astas ihjel. Hvordan? Hvordan kunne du gøre det mod Astas? Imod mig! Hvad får du mig til at sige? Det var i øjeblikket siden, jeg myrdede hende. Jeg planlagde hendes død, inden vi tog afsted. Et par dropper syre ned i hendes kaffe, og så kunne hun gå på svampejagt, og måske aldrig blive fundet. Du dræbte min fucking kæreste! Hvad med Vita? Var det også dig? Ja. Det var ikke en del af den oprindelige plan, men vi kom i vejen, og så var jeg nødt til at improvisere, da stormen gik ud. Vita, hun så mig ikke komme, og så var Vita jo heldigvis dum nok til at slå sig selv ihjel. Fuldstændig sindssyg. Tæder du overhovedet, hør du overhovedet, hvad du selv siger? Jeg troede, du ville forstå det.
Jeg tror, det her venskab betød lige så meget for dig, som det gør for mig. Det her venskab betød lige så meget. Det gjorde det virkelig, Conrad. Men det, du har gjort, det kan jeg aldrig tilgive. Du slipper ikke afsted med det her. Det har jeg allerede gjort. Om 5 år, så er jeg ude, og... Sid vejlig, tror du, hvis du ændrer din forklaring nu. Jeg kommer ikke til at være ude om 5 år. Men tid kommer til at tro på mig. Den her lydoptagelse indeholder alt, hvad du lige har indrummet. Jeg giver det her til politiet. Flås jeg rådne op herinde. Præcis nu, du fucking fortjener! Ah, det kan du ikke gøre mod mig. Jeg tror, du har vundet min bare ven. Jeg har ikke kommet ud herfra, så...